Inden vi lige sætter gang i ugens udvalgte podcast, så vil jeg bare lige sige, at vi skal til at holde lidt øje med mig. Fordi at, hun er helt væk. Nu begynder du at sige ting, hvor så bliver jeg lidt bekymret af mig. Nu siger du sådan nogle aldersrelaterede lidt... Meget. Er han på Facebook? Jamen, jeg troede, det var fordi, Selina viser mig et billede af vores producer, eller som ikke er vores producer, et billede af en random dude, og siger, ej, jeg elsker Kaspers profilbillede på... Facebook, så siger hvem Kasper? Jeg er producer Kasper. Allerede der, ikke? Det er fordi, at vores producer altid er med sådan meget, jeg gider ikke de der sociale medier, så jeg troede faktisk ikke, han var på Facebook. Og jeg bruger ikke Facebook særlig meget, så jeg var ikke klar over, at Er jeg på Facebook? Er jeg på Facebook? Du er den, der bruger Facebook mest. Jeg bruger det kun til at sælge skidt. Lige præcis. Men han er på Facebook. Prøv at tjekke, om du er venner med ham. Jeg tror også, du er venner med ham. Selvfølgelig er du da det. Men han poster aldrig noget. Jeg tror, jeg har været venner med ham i, I don't know, flere år. Siger du, det er en eller anden random dude? Det er sgu da Carlton. Hvad snakker du om? Du var heller ikke med i samtalen, Maj. Nej. Igen, vi er bekymrede, fordi du er ikke til stede, og du lytter ikke særlig godt efter. Nej. Hva? Okay. Er han blevet gift? Ja. Du var selv med til brylluppet. Ja. Nå, lad os komme i gang med den her podcast. Det er ugens udvalgte, vi starter nu. Fine klip fra en fin uge. Det er ugens udvalgte podcast fra Gonova. Jeg er blevet introduceret til en ny dating-app. Og jeg ved ikke, om den kan noget. Men derfor vil jeg lige høre jer. Den hedder Dobbel, som i Double Date. Så det er åbenbart noget med, at du kan hooke dig op med en makker. Så lad os lige... Nu siger, hvis jeg er på appen, så kan vi være makker og dig og mig, Maj-Brit. Mm. Men skal I så på date sammen? Så det er en dobbelt dating app. Mm-hmm. Det er hyggeligt. Så du skal have en makker. Så lad os sige, at jeg matcher med en fyr. Så skal Maj-Brit matche med den fyrs makker, før at vi alle fire bliver et match. Det kan jo godt gå hen og blive lidt lort, fordi hvad nu, hvis du matcher med Dennis og synes, ej, han er fantastisk, men jeg så ikke matcher med Kasper, så kommer jeg aldrig på date? Nej, så bliver det aldrig et match. Nå. Men når det så bliver et match, så kommer du ind i den samme chat, alle fire, og kan skrive sammen. Nu skal jeg bare lige spørge her, er det en, jeg søger kærligheden date lidt, eller jeg søger en partner, eller søger whatever, lidt ligesom Tinder, app. Eller er det mere en, lad os få nogle nye venner ting? Altså, jeg tror, det er mest som en dating-app. Jeg ved, at min bror var på den og havde sat en date op med ham og hans venner. De skulle ud og drikke noget vin med nogle piger. Og havde ligesom skrevet sammen ind i den her chat. Og sådan, så kunne man også lige pingponge lidt til den anden. Sådan, den ene ven kan sådan lige høre noget sjovt om den anden ven. Det virkede meget grineren, men jeg tænker også, at det kan blive lidt noget rod, hvis du kommer på den her date. At tænk, hvis... at ja, så du matchede med Dennis, og jeg matchede med Kasper, men når vi så kommer ud, så kan jeg bedre lide Dennis. Er der nogen, der har prøvet den her, så endelig giver sig ring 70 11 9000. Den hedder Dobbel, siger du? Ja. Så i stedet for, at man bare matcher en og en, som på Tinder eller alle mulige andre apps, så skal man matche, så dig og veninde skal matche med en fyr og hans ven. Ja. Så det kræver, at så snart den ene, lad os nu sige, dig og din veninde er ude på en dobbeltdate, eller ja, dobbeltdate med to andre fyre, du hugger op med en eller anden fyr, men veninden... at din veninde og den anden fyr, det bliver ikke til noget. Nej. Så er de ude af spillet. Nu kan de ikke bruge appen længere, medmindre de finder en ny veninde til med. Ja, du er jo taget lige pludselig. Ja, men man kan godt have flere makker. Så mig og Marbe kan godt være makker, så kan jeg også være makker med en anden veninde. Så man sådan kan have flere. Det er lidt rodet. Ja, det lyder meget rodet. Også fordi man jo ikke kender hinanden i forvejen. Så det vil sige, at der ikke er nogen strings attached, når man starter. Så når man tager på double date, så den du dater, kan jo godt være mindre interessant, end den din veninde dater, når man når dertil. Præcis. Det kan jo godt være ting, hvis man altså interesserer sig for den modsatte, end den, man egentlig havde matchet med. Ja, men laver man så sådan en obvious, at vi kan jo godt se, at vi lige laver en bytter. Ja. Eller hvad hvis man interesserer sig for den samme fyr? Ja, begge pigerne sidder og tænker, jeg napper Arnold. Jeg synes, der er mange faldgrupper i den her, men også nogle enkelte gode ting. Jamen også generelt i dobbeltdating. Jeg ville synes, det var mere akavet jeg at synes... gå ud. Jamen det er måske, jeg har aldrig prøvet sådan noget dobbeltdate, men det der med, at man går ud to par, altså også, det synes jeg er smadret hyggeligt, fordi så hvis der man ikke gider... kender, ikke? Jo, hvis ikke man gider tale med sin mand, så kan man altid tale med sin veninde eller sin venindes mand, ikke? Men ja, jeg kan jo se, at den er praktisk i forhold til, at der er noget sikkerhed.
Mm. I den her også, ja. Hvis man... Hvis man nu er lidt genert, eller ikke lige orker springe ud nå, i det. Nå, men også, fordi det føles... Det, jeg tænker også, det kan føles lidt både grænseoverskridende, men også usikkert på en måde, sådan fysisk, at skulle være sammen med en fremmed menneske på et fremmed sted. Med, altså, det der med... det er ikke alle, som er gode til at møde andre mennesker, så det kan godt se, at den er en lille smule svær, den her, men... Så, eller, hvad hedder det, så derfor kan appen fungere godt. Men det kræver, at begge veninder også cirka er på samme niveau, og begge venner er på samme niveau. Ja, sådan socialt-agtigt. Det nytter jo ikke, at der er en, der sidder... Og udseendesmæssigt. Nå, ja, ja. Men... men jeg tænker, hvis du har hugget op med en veninde, så ved I jo godt, hvor I ligger henne rent socialt. Ja, ja. Altså, hvad I gerne vil, og det nytter ikke noget, den ene siger, jeg får godt ud at stå på rulleskot, og jeg skulle mere til at drikke en fadøl og du ved, spille mig. Men det er faktisk lige præcis det, der tænker jeg også er ret interessant lige ved den her dating-app, fordi nogle gange kunne det jo være en fordel, hvis man ligesom også lærer den vibe, der er i en anden vennegruppe. Den synes jeg egentlig er meget fed, så hvis dig og din veninde tog afsted, så lærer man jo ikke bare dig at kende, som hvis man var på en almindelig date, men man lærer jo også lidt, hvem du er i den der gruppe, og hvordan det er med dine veninder, og hvordan stemningen er i den vennegruppe. Det vil jeg synes meget fedt. Så i virkeligheden er den måske, hvis man skal tage det for pålydende, mere en forholdsapp end eksempelvis Tinder, som er sådan lidt, altså hvis du mødes med nogen på en date, eller to dates, eller tre dates, så kan du godt skjule dit sande jeg i en periode. Mm. Ja. Men lige snart du har en med, så er det sværere. Ja, det forestiller jeg mig i hvert fald. Ja. Ja, fordi ens venner... Fordi du slapper lidt mere af, paraden lidt nede, ikke? Du har præcis. Det med en med. Ja, også det. Men også venner og vennekreds siger meget om en person, end når du bare sidder og overshine på en enkelt date, ikke? Men tænk, hvis der næsten er der, og så har man en ven med, som bare fucker det hele op. Hvis I kommer med den der historie, hvor tænker, det var ikke nu, den her anekdote skulle på bordet, vel? Altså, det... Jeg husker dengang, du tissede sengen, hva'? Ja. Nej. Ja, hjemme hos hende der, du er hjemme. Ej, det er bare sådan noget der. Nå, men den hedder Dobbel. Ja. Altså D-U-B-L-E. Yes, Dobbel. Og koster det noget? Nej. Nej? Altså, jeg tror godt, det kunne være noget, for jeg har hørt om andre, der også er på den der. Så når du har hørt. Ja, det er fuldstændig nyt for mig. Det er farverne i verden. Ja, det kan godt være, det er det nye. Tinder er ude. Ja. Måske. Jamen, held og lykke, siger jeg bare. Gonovas svar på en romkugle. Ugens guldopfejl tilsat romessens. Det her er ugens udvalgte podcast fra Gonova. Jeg tror, mange i hele Danmark kiggede med rædsel i nyhederne her for en god uges tid siden, hvor der var en stor ejendom i Vanløse, som ligger i hovedstadsområdet, som stod i flammer og fuldstændig brændte ud i løbet af ingen tid. Så der var lige lidt... Lidt røg på loftet, og to minutter senere, så stod hele bygningen, og den brændte ned. Ja. Jeg tror, det 90 familier mistede alle deres ting. Og det er værv også. Og det er bare det er forfærdeligt. Ja. Og jeg tænker, det er selvfølgelig skrækkeligt for erhverv og sådan noget, der kan være, at det bliver et kæmpe bøvl i forhold til forsikring og alle de der ting. Men erhverv, kunne jeg forestille mig, mange af dem er ting, som man kan skaffe igen. Min mors tandlæge lå der og brændte ned, og de har været nødt til at sende ud til deres kunder. De næste 2 eller 3 år, der er de i midlertidige lokaler. Wow. Fordi de skal jo bygge hele det her op igen, ikke? Ja. Ja, og det kommer til at tage flere år. Men forestil jer, at det er næsten umuligt at forestille jer. Men hvis nu, at man kom i den forfærdelige situation, at man kunne, at man fik at vide, du skal forlade dit hjem nu, Du kan nå at tage én ting med. Hvad vil det så være? Har I nogle ting, som I reelt ville redde ud af jeres hjem, hvis det hele det stod i, stod i flammer? Og det, behøver, ja. Og det er ikke i kældyr og børn og sådan noget? Nej, altså, nej. Hvad det, så i selve lejen, anførselstegn er, fordi det er jo alvorligt, men selve lejen, anførselstegn er, der er alle kommet godt ud. Ja. Så det er kun det er genstanden. Det er ting. Jeg har, da mine tvillinger, som nu bliver 20 til sommer, da de var små, der var der jo, man havde digital kamera, men de digital kamera har jeg jo ikke længere. Og når det var, man tog billeder, så var det på sådan en lille SD-kort, som man lagde ind på en computer, som jeg så ikke har mere. Så alle de billeder, jeg har af mine børn, der vil frem til det er, jeg har nogle billedalbum af mine børn, som jeg kun har i papirform. Mm. Det vil jeg ryge i kælderen og hente. Men det tror jeg egentlig ville være det eneste, fordi alt andet kan du genanskaffe. Ja, det er bare besværligt, ikke? Ja. Jo, vel. 70-11-9000. Jeg er nysgerrig efter at vide, hvad er det egentlig, man har, som man vil redde ud? Fordi der var jo for nogle uger siden brændt et andet sted, hvor der var en kirke, også i Vanløse, tror jeg, som brændte. Og der mener jeg, at præsten løb ind og reddet en eller anden ting inden for kirken. Gud. Men der var også her i weekenden, der var der brændt et hus ude i Brøndby også. Så det sker jo. Så hvad vil... Altså, er der noget, der er værd? Og redde, fordi jeg har virkelig tænkt over det.
Jeg har sådan en hel reol, men det skulle være med alle tingene, man skulle redde. Og ja, det er urealistisk, ikke? Hvis det bare er én ting, så er det sådan lidt, så kan der bare være lige meget. Altså, jeg ved godt, hvad det skulle være. Jeg har faktisk tænkt over det her, og jeg vil tage min gamer-computer med ud. Seriøst? Ja, det vil jeg, fordi at alle billeder og sådan noget der, det har jeg på min telefon, og selvfølgelig min kæreste skulle klart også med ud, men jeg har ikke, på den måde har jeg ikke rigtig noget, jeg skal gemme, altså sådan billeder og... Og ting, der står i køkkenet, skal jeg jo ikke bruge til noget og sådan noget. Så jeg vil klart tage min gamecomputer med ud, for der er, der er sådan nogle achievements, som jeg ikke rigtig helt kan slippe, som jeg skulle have med. Så fordi du har gennemført et eller andet, så du ved, at så skal du spille World of Warcraft forfra, hvis du mister din konto, ikke? Jeg skal til at unlock alle de der ting igen, det overgår jeg ikke. Så den vil jeg skynde mig at tage under armen, og så vil jeg tage min kæreste. Men det er rigtigt. Er du klar, hvor mange år han har investeret i de spil der? Min datter har lige fået en ny telefon. Og der går, der skal hun starte forfra på Heyday, hvor hun bare, nej, mor! Det er det jo, altså, det giver hun det. Heyday. Kan du logge ind, eller hvad? Nej, man kan, hvis ikke du logget op i sådan en gamecenter med din Heyday, det er bare på din telefon, så er det bare forfra, du. Jette fra Kolding, godmorgen, velkommen. Hej, Jette. Godmorgen. Hej. Hvis nu du skulle redde bare én ting på dit hjem, hvad ville det så være? Jeg har et smykke, og det er en firkløver, som jeg plukkede til min far, en gang da jeg var 8, og vi var i Østrig, det var i 1986. Mm-hmm. Så døde han for, det er en 15-16 år siden, og så gik vi hans ting igennem i hans hus, og så fandt jeg faktisk den firkløver i hans pung. Nej. Hvor han havde skrevet en lille tekst med, hvem der havde plukket den, og hvornår jeg havde plukket den. Jeg blev helt rørt. Ja, det kan jeg godt forstå. Og så skulle vi flytte til USA. Ej, undskyld. Nej, men det er helt fint. Det er helt fint, men jeg synes, det er en så fin historie, fordi... at alle verdens designermøbler er jo ligegyldige. Ja. Det her, det er jo et minde. Ja. Og en god tid, man får et lille sug af, hver eneste gang, du kigger på den her ting. Mm. Yeah. Zalando Mid-Season Sale. Spar op til 50% på forårets styles. Ej, de solbriller passer perfekt til dig. Tak. Hvad end du med at købe? Et par sneakers, en forårsjakke og et par jeans. Okay, fedt. Zalando Mid-Season Sale. Spar op til 50% nu. Gør påsken lidt nemmere med Nemlig.com og Danmarks mest fleksible levering. Du kan få alt til påskebordet og få det leveret hele døgnet rundt, også i helligdagene. Nemlig.com. Klar til en ny sæson? Klar til forløsning? Klar til fællesskab? Klar til kamp for klubben? Klar til 3F Superliga? Og hvis du er medlem af 3F, har du fri adgang til alle kampe. 3F gør dig stærkere. Ej, jeg tror, det bliver regn i dag. Jeg skulle ellers have træbeskyttet gavlen. Ej, far, kom nu bare i gang. Ja, for Flygger har faktisk en træbeskyttelse, der kan tåle en regnby bare én time efter påføring. Og fra den 28. marts til den 18. april sparer du momsen og får hele 20% på alle Flygger-produkter. Klik ind på hjemmesiden eller kom ned i din lokale Flygger. Flygger, colors that matter. Ja, og så skulle vi flytte til USA, og vi skulle bo der i 5 år, så fandt jeg den der firkløver. Og så tænkte jeg, den går jeg lige ned til sølvsmeden, og så fik jeg den... belagt med guld, mm-hmm. Så jeg lige kunne have den rundt om halsen, og der var så mange arrangementer derovre, mens vi var der, så kunne jeg jo lige have den med. Så den er lidt speciel, så den ved jeg lige præcis, hvor jeg er, så den tager jeg med, hvis det værste, det skulle ske. Det kan jeg eddermame godt forstå. Det kan jeg også. Ja. Hvor er det en fin historie. Ja, og tusind tak, fordi du ringede til os, Jette. Vi håber, du får en fantastisk dag. Tusind tak, i lige måde. Tak for et godt program. Tak. Hej. Vi har Laura fra Røde Kro på telefonen. Godmorgen, Laura. Godmorgen. Så det her, det er jo et tænkt scenarie. Altså, vi håber aldrig, at det kommer til at ske for nogen. Men hvis man nu stod i situationen og skulle redde bare én ting ud af sit hjem, hvad ville det så være? Jamen, altså, jeg har faktisk været ude for det en gang før. Nej. Så det er ikke så svært for mig. Jo, altså, det var ikke, der skete ikke noget. Vi fik bare at vide, at der var brand, så vi skulle tage noget med ud, hvis vi ville redde det. Mm-hmm. Og det gik heldigvis ikke så slemt. Det var bare i kælderen, der var brand i, så... Det var bare vasketøj. Men så vi har faktisk... Ja, det er bare sådan, det håber man hver eneste gang på engelsk vasketøj. Bare, ja. Altså, oh, sådan, bare, det er det skulle ikke foldes den her gang. Ja, det var bare sådan, ej, det var ekstra lige da jeg ville have vasketøj. Hvad vil du så redde ud? Min gamle hund, ham har en urne hjemme på reolen. Ja, man kan sige, den er ikke sådan rigtig ægte i farzonen. Nej, det ved jeg godt, men det er som om, at jeg har været flyttet mange gange, og jeg har ikke rigtig så mange ting, jeg har... sådan en værdigenstande eller noget. Nej. Men den vil jeg nok bare tage med. Den har været igennem hele min barndom med mig, og nu står han inde i soveværelset på julen, så selvfølgelig skulle han med ud. Det er jo skægt at tænke på, fordi at vi er jo som...
Altså, vi mennesker, især danskere eller folk, der bor i Vesten, er jo sindssygt fokuseret på ting, genstande, værdier, hvad kan vi købe? Så fik vi vores indefrosne feriepenge tilbage, så blev de investeret i alt muligt i fladskærm og skrammel, ikke? Men når man står og skal redde en ting, så er det noget helt andet, man tænker på. Tænk, hvis man købte varer på den samme måde, så tænkte jeg, jeg skal ikke være så knyttet til ting, men mere knyttet til værdier i stedet for. Mm. Ja. Så det er da en meget god lille øvelse, den her. Nysgerrighed, Laura, hvor meget fylder sådan en? Jeg har ingen idé om, er det, altså, kan du have det med i én hånd, eller? Ja, jeg skal nok bruge begge hænder, fordi den er sådan lidt, altså, det er jo en stor hund, han vejede 25 kilo. Okay, ja. Så det er ikke sådan en lille urne, men altså, jeg tror, altså nogen med guldskrift og blålakeret, så det er heller ikke den billigste urne, jeg har valgt. Nå. Det må være en helt særlig hund i. Ja, det var det vist. Ja, det var han. Han var meget speciel. Laura, have en dejlig dag. Tusind tak for ringet. Ja, selv tak. God dag. Tak skal du have. Hej. Daniel fra Hvidovre er uddannet røgdykker. Godmorgen, Daniel. Godmorgen. Så når det brænder, hjælper du så folk med ligesom at finde ud af, hvad de skal gøre? Fordi reelt set skal man vel ikke gå ind i sit hus, når først er ild i det? Nej, det skal man ikke. Altså, det, der sker på en opgave, for eksempel nu her i Vandløs, hvor vi også har været ude i vores firma, der hjælper vi enten brandvæsenet med at rette deres slanger ud, eller hjælpe fru Hansen med at få hendes medicin ud af lejligheden, inden det brænder ned, eller hendes hund, eller kat, eller hvad det ellers skulle være. Mm. Mm. Men altså sådan er genstanden, fordi nu i vores tænkte eksempel her, der var alt liv var reddet her. Nu var det kun genstanden. Så er der nogle ting, folk de sådan går efter? Hvad er din erfaring? Ja, altså punkt og nøgler, pas, eventuelt penge, hvis de har gemt det, eller noget andet værdifuldt. Ja. Det kan være noget, der har en stor affektionsværdi for selve personen, for eksempel, eller noget helt tredje. Ja. Det er meget individuelt. Men det er meget sjovt, at du siger penge, for jeg har ikke tænkt, selvfølgelig er der nogen, der har penge gennem liggende i hovedpuden, eller dem løber man lige ind efter, hvis der er, man kan. Ja, ellers så får man det at vide af politiet, at personen har sagt, der ligger penge der, eller der ligger pas der, de ligger det skab inden det sted og alt sådan noget der. Og så er det så, at vi bliver sendt ind for at hente det. Amen. Daniel, tusind tak for ringet. Jamen, velbekomme og god dag. Tak lige meget. Hej. Fordi hvad gør man med, altså, med hvis penge, du nu har, kontanter? Jamen, fordi hvis du er typen, som siger, jeg stoler ikke på bankerne, det er negative renter, jeg tager, hæver lige min halve million og ligger i hovedpuden, ikke? Damn! Ej. Ja, prøv at, jeg føler modsat bare, jeg går med en 500-lap i baglommen, ikke? Altså, jeg tænker, alle kan se på mig, han er loaded ham der, ham overfalder vi. Så det gør jeg aldrig. Christine fra Ballerup, godmorgen. Godmorgen. Hvis du skulle redde en enkelt ting ud af dit hjem, du kunne kun nå at redde en, hvad vil du så redde ud? Jamen, jeg har i bryggerside i stueetagen, der har jeg pakket en lille kuffert med alt fra min datter blev født med hendes... Der ligger den første sut og en lille god sel og den første sparkdragt, hun havde på. Og alt sådan nogle ting, man ikke kan genskabe eller kan finde igen. Nogle billeder. Så alt de vigtigste ting. Ja. Alt det andet, det er materielt. Så alt det, der har værdi. Så alt sådan noget, så ikke fladskærm eller et eller andet designermøbel, selvom man har arvet det eller... Det er typisk set ligegyldigt, ikke? Ja. Jo, men der ligger også nogle enkelte ting. Der ligger en ring fra min farmor og sådan noget. Alle de ting, man sådan lige tænker, hvis det skal være, så kan man lige gribe den, og så ud af døren, og så må man jo håbe, man har fået sko og jakke på, og så resten, det må sgu... Det og må være. Underbukser. Ja, detalje. Det ser dumt ud, når man ikke har underbukser, og så sko på. Altså, jeg siger det bare. Ja, det bliver en lille smule koldt at stå og vente derude, ikke? Christine, tak for ringet. Kan du have en lækker dag? Alle de gode klip fra ugen samlet i en dejlig podcast. Og så har vi suppleret op med fyld, så det varer mere end 3 minutter. Det her er ugens udvalgte podcast fra Gonova. Der skal en fanfare til, for nu skal vi gøre, hvad vi kan for ligesom at sexte en lille smule op. Det handler om toiletpapir. Det er noget, langt de fleste af os bruger dagligt. Og der er mange forskellige kvaliteter, og mange forskellige grunde til at købe forskellige kvaliteter. Der er selvfølgelig den ultimative faktor, som er prisen. Hvad har man råd til at købe, og hvad har man tænkt sig at tilbyde sine gæster, ikke mindst. Men når det kommer dertil, hvor man tænker, at det skal være den ultimative luksus, den bedste oplevelse for bagdelen, så har vi fået sammen med lytterne udvalgt 3 forskellige roller, som vi nu skal give den ultimative test. Vi er live lige nu på Instagram.
Hvis du har lyst til at kigge med, når vi laver det her, så er du meget velkommen. Vi hedder NovaFM.dk på Instagram. Hvis du sidder i bilen, så må du lige vare din... Zalando Mid-Season Sale. Spar op til 50% på forårets styles. Ej, de solbriller passer perfekt til dig. Tak. Hvad end du med at købe? Et par sneakers, en forårsjakke og et par jeans. Okay, fedt. Zalando Mid-Season Sale. Spar op til 50% nu. Ej, jeg tror, det bliver regn i dag. Jeg skulle ellers have træbeskyttet gavlen. Ej, far, kom nu bare i gang. Ja, for Flygger har faktisk en træbeskyttelse, der kan tåle en regnby bare én time efter påføring. Og fra den 28. marts til den 18. april sparer du momsen og får hele 20% på alle Flygger-produkter. Klik ind på hjemmesiden eller kom ned i din lokale Flygger. Flygger, colors that matter. Har du ekstra tid til en god podcast her i påskeferien? Så gå på opdagelse i Danske Drabsager, hvor vi går tæt på nogle af de værste forbrydelser i Danmark. Vi får hele historien fra de eksperter, der har været helt tæt på efterforskning, retsmedicin og tekniske undersøgelser. Find Danske Drabsager, der hvor du hører podcast. Skærhed, og så må du vente med at kigge, til du når frem til din destination, kører bil, når du kører bil. Mm. Men Selina, det er dig, som har en sart. Jeg har en sart numse. Og jeg var på jagt efter noget nyt toiletpapir, der var blødere og tykkere. Så ja. Nu har vi udvalgt, eller fået lytterne til, at de anbefaler nogen, så vi har udvalgt tre. Og der er en fra Aldi. Yes, den hedder Solo. Det er en firlængs. Yes, og så er der en fra Lidl. Den hedder Floralys, eller Floralys. Yes. Det er også en firlængs. Ja, og så er der Lotus Just One, som er en femlængs. Oh. Så den er jo ekstra, ekstra, ikke? Yes. Og hvordan tester man bedst toiletpapir? Vi har siddet og rørt ved det med fingrene. Maj, hun sidder og rører ved det nu. Altså, den der femlængs. Åh, den er lækker. Det er puden til på brugen. Den gad jeg godt pusse næse i, for eksempel. Fordi det synes jeg også er vigtigt, at man ikke skal have fat i en lille tynd Kleenex, for eksempel, for at pusse næse. Ja. Mm. Multipurpose. Ja. Yes. Men det der med at sidde og røre ved fingrene, selvom man har enormt mange nerveender i fingrene, og kan mærke mange forskellige ting, så er det bare noget andet at bruge den på bagdelen. Ja. Så derfor, Selina, så tænkte jeg... Ja. Ej, jeg smider ikke bukserne lige her. At vi kunne eventuelt have dig med på en telefon, hvis du gik ud på et toilet. Ja, okay. Så kunne du prøve dem en efter en, og så kunne du sige, hvordan du føler. Så jeg skal live i radioen, sidde og tørre mig i nummi. Ja. Okay. Nå, men så går jeg. Så har du din telefon med dig? Ja, det har jeg. Okay, nu ringer jeg lige til Selina her. Og vi har skrevet inde i rullerne, inde i kartongen, hvad der er været. Nummeret, du ringer til, kan ikke besvare. Okay. Og det er, fordi hun har ikke fået styr på. Nå, så skal man bare ringe igen. Sådan der. Er du der nu, Selina? Ja, jeg er på. Ja, godt så. Jeg går på toilettet nu. Så Selina har i øvrigt vores live Instagram-kamera lige bag sig. Gik Kasper med dig ud på toilettet? Nej, jeg lod døren på. Okay. Okay, så kameraet er tilbage i studiet her. Ja. Det er lidt et problem, fordi jeg skal faktisk tisse, men altså... Okay, men vi kan godt skrue ned for dig lige kort vej. Okay, ja, bare lige give mig 30 sekunder. Okay, fint nok. Så vi skruer lidt ned for Selina, som reelt er på toilettet nu her. Så Selina har den tager på, og nu skal vi teste, hvorfor noget toiletpapir, som er det bedste. Jeg vil lige sige tak til alle mulige forskellige toiletpapirproducenter og toiletpapirfirmaer, som faktisk har uopfordret sendt os deres dejlige toiletpapir, for at vi skal prøve det og sådan noget også. Ja. Det var ikke så meget det, der var udfordringen. Det var mere, at de her tre forskellige gængse i alle supermarkeder tilgængelige toiletpapir, hvorfor noget vil vi kunne anbefale. Mm-hmm. Så vi ved, der findes masser af forskellige andre mærker, men nu var det dem her, vi valgte ud fra de forslag, som lytterne kom med. Er du tilbage igen, Selina? Ja, jeg er klar. Godt. Jeg er klar, jeg tør. Hvilket toiletpapir er det første, du tager? Jeg starter med det fra Lidl. Det er fra Lidl, som... Hvor mange lag var det? Det er firlags. Det er firlags. Floralys hedder det. Det er en lyserød pakke. Det er meget godt, faktisk. Ja. Og det går ikke i stykker, når det bliver vådt? Nej, det gør det ikke. Det har jeg også lige testet, kan man sige. Så... Der kan man godt nøjes med to stykker, faktisk, uden at det bløder igennem. Skyld. Ja. Ja. Så du er, så vil det være til din meget sarte, er det så okay? Ja, det vil jeg sige, den fra Lidl er. Okay, hvis du skulle give det, altså ved jeg forkert, at give det stjerner, men... giv det læg i stedet for. hvor mange stjerner vil du give toiletpapiret fra Lidl? Altså, ud af 5? Ja.
der får det får en piger, synes jeg. Fire stjerner? Det er virkelig godt. Ja. Okay, det noterer vi ned. Næste toiletpapir, som du reelt tester på toilettet netop. Ja, det bliver det for alt. Ja, jeg kører også to stykker her. Ja. Det er igen et firelags toiletpapir, der hedder Solo. Ja. Og det er alt i eget mærke. Altså, det er fint nok. Jeg synes, det er meget standard toiletpapir. Det er ikke, fordi det går i stykker eller noget, men det er ikke, fordi det gør noget ekstra godt for numsen. Mm-mm. Så det er mindre godt end det andet? Ja, det er mindre godt end det for Lidl. Så det får en sådan middel. Fordi det ikke er blødt, eller hvad? Jamen, det er ikke sådan det der ekstra lækre. Nå. Altså, det er bare almindeligt toiletpapir, føles det som, synes jeg. Okay. Så det er fint, men det er ikke... Og vi taler om Selina med den meget sarte bagdel. Ja, så det er fint, men ja, det gør ikke noget ekstra. Nej. Så hvis du skulle give det op til 5 stjerner? Jamen, så det får en 2,5 og 3. Sådan det er min, ikke? Okay, jeg kører ikke med halve her. Sådan det. Nej, så er det en 3. Så er det mod rammerkanten, hvis det er. Ja, for en halv stjerne. Det sidste toiletpapir er jo grunden til, at vi har måttet skubbe konkurrencen, eller hvad hedder det, anmeldelsen her en lille smule, fordi det har været på tilbudssted og dermed udsolgt. Ja, præcis. Og det er Lotus Just One, hedder det. Og yes. Det kan man få i Føtex blandt andet. Og der vil jeg altså sige, at der er stykkerne ekstra lange, så det er nærmest to. Altså længden af to, du får i et, så der bruger jeg kun et og folder det, jeg bruger. Okay, og der vil jeg så sige, at allerede der snyder de måske en lille smule, vi siger just one. Ja, ja, hvis det så er dobbelt så langt som de andre, så er det sådan lidt, men just two er så catchy. Ja. Det er et femlags toiletpapir. Ja, det er femlags, og det kan mærkes. Altså, det er som at tørre som en pude. Jeg siger det bare. Det skal du have! Så englene synger. Ja, virkelig. Jeg har da aldrig fået noget lignende. Det må jeg lige prøve igen. Så det, du siger, når enden er god, er altid godt, eller hvad? Ja. Ej, godt, det er virkelig, det er altså vinderen. Den er altså helt op at ringe. Så, hvor mange stjerner til Lotus Just One? Hvor mange stjerner? Den får 5. 5 stjerner. Men ja, nu skal vi også lige holde i mente, at hvor dyr er den i forhold til den, der fik 4 stjerner? Den er markant dyr. Det er klart det dyreste toiletpapir. Okay. Blandt dem her. Mm-hmm. Ja. Så... Man kan jo have det som en nødrulle til, altså hvis... Til sig selv. Man, hvis man er tynd mave og skal tørre så meget. Ja, præcis. Ja. Nå, men, præcis som det er, ikke? Ja, men alting er jo på tilbud en gang imellem, så nogle gange så er det også bare lige at holde øje, hvornår, og så hugger man til, og så køber man et ordentligt lager. For det er jo ikke som om, at toiletpapir er noget, man ikke skal bruge. Selv alt det, der blev købt under corona-lockdown første gang, det er jo blevet brugt det hele af toiletpapiret. Ja. Så du skal ud og have Lotus? Ja. Det skal jeg. Jeg skyller lige. Og hvis du så også lige vasker hænder en ekstra god gang her, og spritter din telefon af, og så ses vi om lidt. Ja, det gør vi. Fremragende. Godt gået. Godt arbejde, Selina. Så bare lige for at konkludere på testen her. Lidls eget toiletpapir får altså 4 stjerner. Solo for alle, de får 3 stjerner. Og Lotus Just One, som også var den dyreste af dem. For 5 stjerner, sommertørre, som er en pude, var dommen fra Selina. Det synes jeg er værd at have med. Så tak til alle, der kom med forslag til toiletpapir, og god fornøjelse på tønden. Det her er ugens udvalgte podcast fra Gonova. Jeg har et spørgsmål til jer, egentlig til noget, som jeg har gjort hele mit liv, men jeg alligevel ikke helt kan finde ud af til sydenlædende. Hvor længe holdbarhed synes I egentlig, der er på en tandbørste? Indtil hårene begynder at stridte. Ja. Ja, når de begynder sådan at pege ud af. Mm. Det kan mene aldrig, fordi så hårdt børster jeg ikke. Så din hår bliver aldrig... De laver ikke den der sådan, jeg ved ikke, alle ved, hvad vi snakker om. Ja. Så der, hvor den tydeligvis trykker sådan flad-agtig, eller rundt, det gør mine ikke. Så begynder at lave midterskilning. Nej, så længe skal man heller ikke have den. At den er helt flad. Midterskilning, ja tak. Helt, ja. Det er meget voldsomt. Men så hårdt børster jeg ikke. Så hårdt skal man slet ikke børste ind til mig. Nej. Jamen, det ved jeg også godt, man ikke skal, men det kommer jeg altså også til at gøre. Jeg har også sådan en elektrisk tandbørste, hvor den lyser rødt, hvis jeg trykker for hårdt, og det gør den nærmest ustandsligt. Havde du så overvejet at lade være med at trykke hårdt? Ja, det burde jeg jo. Men det er svært at lade være med. Men det er fordi, at du er så stærk, Kasper. Ja, det er det. Nej, men jeg vil så sige, at... Zalando Mid-Season Sale. Spar op til 50% på forårets styles. Ej, de solbriller passer perfekt til dig. Tak. Hvad end du med at købe? Et par sneakers, en forårsjakke og et par jeans. Okay, fedt. Zalando Mid-Season Sale. Spar op til 50% nu.
Ej, jeg tror, det bliver regn i dag. Jeg skulle ellers have træbeskyttet gavlen. Ej, far, kom nu bare i gang. Ja, for Flygger har faktisk en træbeskyttelse, der kan tåle en regnby bare én time efter påføring. Og fra den 28. marts til den 18. april sparer du momsen og får hele 20% på alle Flygger-produkter. Klik ind på hjemmesiden eller kom ned i din lokale Flygger. Flygger, colors that matter. Har du ekstra tid til en god podcast her i påskeferien? Så gå på opdagelse i Danske Drabsager, hvor vi går tæt på nogle af de værste forbrydelser i Danmark. Vi får hele historien fra de eksperter, der har været helt tæt på efterforskning, retsmedicin og tekniske undersøgelser. Find Danske Drabsager, der hvor du hører podcast. Jeg kan sagtens vare i en måned, min tandbørste. Jamen, jeg vil også sige, jeg skifter min tandbørste. Måske er jeg sensitiv tandkød, jeg ved det ikke. Men jeg kan mærke, hvis der bare et hår, der sidder forkert i min tandbørste, så skifter den ud. Så synes jeg, det stikker. Og jeg kører endda blød. Jeg kører soft. Mm. Men jeg vil sige, i hvert fald en gang om måneden skifter tandbørste, men nogle gange også hver 14. dag, fordi jeg bare synes, det er dejligt at tage fat i sådan en ny tandbørste. Jeg ved faktisk ikke, hvor tit jeg gør det. Det gør jeg, når jeg gør det. Ja. Men altså, man skal lade være med at tænke for meget over det. Fordi altså, hvis du havde en teske eksempelvis, som du havde brugt til at røre rundt i en kop kaffe, så hvis du så bare slækker den af på det ned i skålen, eller ned i skuffen igen, og så tog den samme teske dagen efter røget rundt i kaffe, og så lige slækker den af på det ned i skuffen igen. Det vil du jo sådan for mega ulækker. Men tandbørste, som har skrabet alt muligt klamt ind i din mund ud, og tandpasta på, den skyller du bare lige under, og så stiller du den op i... Og så bruger du den samme igen dagen efter. Ej, lad være med at sige det sådan. Sorry, hvis jeg har ødelagt det for nogen. Tandbørste to gange om dagen. Ja, og det er jo bare... Jeg ved ikke, hvad man burde gøre. Man burde lige koge den. Lige ind under kogevand. Ja, fordi de er dyre. Og tandpastaen bliver ikke opbevaret på køl. Der er mange ting, som er galt med det der. Så jeg ved ikke, hvor tit man skal skifte en tandbørste ud, fordi ens hjerne har bare besluttet sig for... Det er sgu meget fint, det her. Og den står ude på toilettet, hvor der er masser af lortebakterier i luften. Ja, det har de undersøgt, det er ikke så slemt. Er det ikke så slemt? Nej, det er ikke så slemt, men du siger... Nej, men der er ikke flere, facesbakterier, end der er alle mulige andre steder hjemme. Nej, nu skal vi også... Altså, den skal have nogle bakterier, ikke? Jo, lidt. Ellers så bliver vi jo syge hele tiden. Præcis. Ja. Så jeg har ikke noget... Jeg ved ikke, hvor ofte man skal gøre det. Nej. Jeg tror, når ikke den føles rar i munden, så skal du vel gøre det. Lige så snart, at hårene begynder at stritte den forkerte vej, skal du gøre det. Ja, men der, det er ikke der, hvor det begynder at føles ubehageligt for mig. For mig er det faktisk først, når jeg tager min egen og min kæreste op og kigger på dem og siger, hold da kæft, den er da helt gal med min. Og så nu må jeg hellere få en anden. Giv lige ring 70 11 9000, hvis du ved, hvor ofte man bør skifte tandbørste. Jeg har aldrig googlet det, jeg har aldrig tænkt over det. Jeg gør det bare en gang imellem. Nej, ja. Men jeg ved, jeg skal til at skifte nu, fordi den begynder lidt at stritte. Men det er fordi jeg kom til at kigge på den, fordi ellers er du tager den jo bare og prøver tandpasta på, børster, skyl af, ned med den. Men der, de er altså, også dyre. Gået over en måned. Nogle gange, så kan man heller ikke lige få den, som... Altså, man forelsker sig typisk i en... Nu har jeg sådan helt manuel en. Og det, jeg bruger altid den, der hedder Colgate Zigzag. Og hvis ikke jeg lige kan få dem i en medium... Jamen, så glemmer man det. Så går det lige en uge mere, inden man finder en. Jeg bruger kun soft, men jeg køber altid nogle gange, så de på tilbud til sådan noget 10-15 kroner eller sådan noget. Så køber jeg altid sådan 10 tandbørster lige hjem. Men jeg ved ikke, hvad tallet er. Tænk nu, hvis man skal bytte den sjældnere, end vi gør. Det er jo dumt at gøre det oftere, fordi ressourcer, penge, alt muligt andet. Pernille fra Odense, godmorgen. Godmorgen. Hvor ofte skal man skifte tandbørsten? Jamen, ifølge min tandbørste-app, så siger den hver tredje måned. Og er det en app, der følger med en elektrisk eller en manuel tandbørste? Nej, det er med den elektriske. Okay. Der kommer den med sådan en reminder, når den siger, så nu er det tid til at skifte børstehovedet. Så må man jo gøre det. Og i virkeligheden så tænker jeg, at de vil jo gerne lave noget mere, så alt det der tjener pengene. Mm. Så den kan nok i virkeligheden holde længere tid. Måske. Men jeg gør det, fordi de siger det. Ja. Men jeg vil så sige, at hovedet til sådan en tandbørste kan jo godt koste sådan noget 50-60 kroner til en elektrisk tandbørste. Ikke? Så hvis det var noget, man skulle skifte en gang om måneden, så ville man sige, at jeg simpelthen ikke råd til at børste tænder med den. Ja. Jamen, det er rigtigt. Ja. Og hvad koster sådan en tandbørste ud til din? Jeg tror, vi købte den på tilbud, gav vi 160 kroner for 8 eller sådan noget. Nå, det var billigt. Så kan man sagtens skifte. Pernille, tak for det. Ha' en fantastisk dag. Tak lige måde. Tak skal du have. Hej. Hej. Måske står du på pakken. Jeg ved det faktisk ikke. Har I nogensinde læst, hvad der står på pakken? Man flår bare op af vorden, ikke? Ja. Man står der helt med grus i øjnene og tænker, åh, fuck, ny tandbørste. Jeg smed den ud i går. Line fra Haderslev, godmorgen. Ja, godmorgen. Har du læst, hvad der står på pakken, eller ved du, hvor ofte man skal skifte tandbørsten? Nej, jeg ved bare sådan hygiejnisk. Jeg er sygeplejerske på et plejecenter, og efter de retningslinjer, der er der med hensyn til mundpleje, der skal vi skifte hver tredje måned. Det lyder meget fornuftigt, men synes ikke, det lyder som lang tid? Jeg synes, det lyder som alt for lang tid.
Jo, især når man... når jeg også ved, at munden er det sted på kroppen, hvor vi har allerflest bakterier. Ja. Mm. Der er flere end bag i. Så det er ret uhygienisk på den måde. Men det er det, der er anbefalingen i hvert fald. Hvor ofte skifter du selv? Det gør jeg, når den fortæller mig det, for jeg har også en... Men du har også en app? Ja. Wow, det er smart. Jeg elsker den dag, hvor vi bare kan plukke os selv ind i internettet, og så siger den, hvad vi skal gøre. Ja, det bliver livet perfekt. Ja. Det er smart. Line, tak for det. God dag. Ja, velkommen. I lige måde. Tak. Vi har Frida fra... Ja, hvor er du egentlig fra, Frida? Godmorgen. Godmorgen, Frida. Hvor ringer du fra? Eller hvor kommer du fra? Jeg ringer fra Tærslev. Tærslev? Ja. Hvor ofte skal man skifte tandbørsten, hvis det står til dig? Hver tredje måned, og den nemmeste måned, eller den nemmeste måned, så det vil man faktisk følge om månederne, og så tager man den første i tredje, og så videre. Men hvordan ved du det hver tredje måned? Nu talte vi godt om en sygeplejerske før, der siger hver tredje måned, men har du... Jamen, det står simpelthen faktisk bag på pakkerne, og så min mor får også kæbeguro, så derfor ved jeg det også. Okay. Nå, det er simpelthen den gyldne. Men er det ikke ligesom, når man siger, hvor lang tid skal pasta koge, det, til det er færdigt? Sådan har jeg det også lidt med min tandbørste, fordi nogle børster måske... Ja, men du kan ikke... Men der står også mellem 8 og 11 minutter, ikke? Alt afhængig af... 8 minutter, hvis det er al dente. 11 minutter, hvis det er færdigkogt. Men det, hvis jeg må tale færdigt, så handler det om, at Kasper... nogen kan godt lide dem hårdere end andre, så Kasper han børster hårdere end andre, så derfor burde han skifte sin tandbørste oftere. Det er, når tandbørsten er færdig, så skal du bytte den, tænker jeg. I stedet for at sige, men den er godt, at den er flad og har midterskillingen, jeg må hellere holde den i, fordi der står, den kan holde i 3 måneder, ikke? Om der står eller ikke, du skal være dum, når du er på pakken. Ja. Nej, men det mener jeg, så når det er hver tredje måned, så kan det godt være, at Kasper er færdig efter halvanden måned, fordi han børster hårdt. Jeg venter heller ikke 3 måneder, for så er der ikke nogen tilbage, altså så hårdt børster jeg. Men Frida, små fra var Cape Kiro, ikke? Ja. Men faktisk, dem der børster hårdere, dem anbefaler man faktisk, at de køber den hårdeste tandbørste, man kan finde, fordi den renser bedre ned i tænderne, frem for dem, der børster blødt. Det er derfor, der er flere niveau i tandbørsterne også. Okay, godt vi fik en professional på. Frida, tusind tak for ringet. Du støjer lidt, så vi smutter her. Det er i orden. Det er godt, hej. Jamen, det giver god mening, fordi hvis Kasper nu børster rigtig hårdt, og han børster med en blød tandbørste, så vil den jo bare lægge sig ned. Ja, men det tror jeg måske også er det, der sker. Det er derfor, de meget hurtigt laver de der fluff. Ja, så du skal først købe, ifølge Fridas morfar, en hård tandbørste. Ja, det hørte jeg. Ja. Ja. Lige en gang til mig. En podcast, der har været længere undervejs end en sur dej. Det her er ugens udvalgte podcast. Ja, men lad os få det helt store. Halleluja, for nu er det tid til Gonovas den store påskequiz. Vil vi have Kasper med, eller gider vi ikke ham? Jo, ej, han er simpelthen vil du være med? Tør du være med, han er Kasper? Klog. Han er for klog. Ja, jeg vil gerne være med, men er det, fordi jeg skal måske lige være et andet sted lige om et øjeblik. Så spørgsmålet. Nå, du er ikke med. Fint, så han dobbeltjobber i dag. Godt, så Kasper er ikke med. Så quizzen indeholder 8 forskellige spørgsmål. Man kommer med et svar. Jeg giver negativ point, hvis man bare leecher på de andre. Altså, hvis man bare hægter sig på. Ej, jeg siger det samme for mig, Britt. Så det er... Nu kigger jeg på dig, Selina. Jeg er meget over på mig. Ja. Og det var ikke med vilje. Med rette. Så det gælder også om at lige svare hurtigt. Oh. Det kan man godt få noget plus for. Svaret behøver ikke nødvendigvis være 100% korrekt. Det kan også være et morsomt svar. Det kan man også få point for. Okay. Yes. Men ikke dumfjollet. Det får man ikke syg for. Og det er dig, der dommer mig. Jeg kigger hele tiden på dig, Selina, når jeg kommer med formeninger. Så nu er det tid til Gonovas, den store påskequiz. Der er 8 spørgsmål. Svar hurtigt. Spørgsmål nummer 1. I hvilken by blev Jesus korsfæstet? Jerusalem. Er det rigtige svar? Godt svaret, Selina. Jeg er faktisk så overrasket, så at du... Du konfirmerer. Jeg har også set Jesus i skole, kan man sige. Det er rigtigt, men jeg tænker ikke, at historien har ændret sig sønderligt siden, nej, vi gik der. Nej. Jeg sad lige og sov. Jeg ved heller ikke. Okay, nå, men lidt hurtigt på aftrækkeren her. Hvilken dag genopstod han, altså Jesus? Anden påskedag. Nej. Det ved jeg heller ikke. Langfredag, jeg ved det ikke. Nej, det var der, han hang, så det var på påskedag, han genopstod. Nej, er det ikke palmesøndag? Nej, der vifter de med palmerne. Så hænger han. Så der skal torsdag, der bliver han hængt op, og langfredag, der hænger han og dør. Kristi himmelfart, der kommer han hjem. Det er som... Vi ved det ikke, Dennis. Maja, du havde det rigtigt. Havde det rigtigt? Det var fremragende. Ja, hvad var det? Påskedag. Det er påskedag. Ah, okay. Nå. Yes. Og tredje dag, opstanden. Det er rigtigt, ja. Som man siger. Godt så. Jamen, måske vi skal sætte sværhedsgraden en lille smule ned i Gonovas den store påskequiz. Spørgsmål nummer 3. Påskeharen. Er vi lidt mere med her? Ja, så? Ja, godt så. Den lækre påskeæg. Men hvor kommer påskeharen fra? Tyskland.
er det rigtige svar. Godt, Maj-Brit. Det vidste jeg godt. Super. Vidste du godt, den var fra Tyskland? Jeg elsker påskeharen ligger æg. Det gør den jo. Jeg troede, det var en påskehøne, der gjorde det, men det er så meget andet. Spørgsmål nummer 4. Lægger en ægte hare æg? Nej. Det er nemlig rigtigt. Der var I meget enige, og det får jeg et point fra, altså. Det er et pattedyr, faktisk. Godt, Selina. Tak for det. Korrekt. Okay. Nævn et dyr, der ikke er en fugl, der lægger æg. En krokodil. En drage. fuck, Signe har taget krokodil. Hvad ligger næste ved siden af? Det må være en drage. Den flyver jo lidt, ikke? Og... Hvad siger du, Selina? En slange. Er der ikke noget? Er der ikke sådan en val? De må da ligge. Okay, nu får du minuspoint, fordi det tager simpelthen for lang tid. Jeg siger også slange. De ligger også her. Man skal da ikke svare. Jo, man skal. Det bestemmer man selv. Hvis man har point, så gælder det om at komme ud og starte hullerne her. Det kan jeg love dig for. Det får du også. Det bliver et helvede at lægge pointene sammen her. Ja, jeg synes, jeg skal have ekstra point for drage. Det synes jeg var sjovt. Ja. Det er fjort, at jeg skulle sidde og sige, at man er sjov. Ja. Ja, det er faktisk lidt sørgeligt. Men du får lige minuspoint, fordi jeg kommer til at tænke om drager, de hvad hedder det, er det ikke lidt en fugl? Nej, det er ikke en fugl. Jo, de flyver. Men det er ikke en fugl, jo. Skal det ikke en fugl, den drage? Det er en øgle. Spørgsmål nummer 5. En flagmus er heller ikke en fugl. Undskyld, spørgsmål nummer 6. Du får lige minuspoint mere, for du bliver ved mig. Spørgsmål nummer 6. En påskefrokost indeholder stort set det samme som en julefrokost. Nævn en af de 12 disciple. Lukas. Nå. Herodes. Jonas. Kan sige det? Nej, Herodes, det er for Jonas. Det. Okay. Er der en, der hed? Altså, vi trænger af, hvor mange navne Josef. I kunne vælge imellem, så har I ikke ramt nogen af de rigtige. Nå, overhovedet. Nej. Simon, som faktisk er to navne, han bliver også kaldt Peter. Så er der Andreas, Jakob, Johannes, Philip, Bartholomeus, Thomas, Matthæus, Jakob, Thaddeus, Simon og selvfølgelig klassikeren Judas. Nå, jeg sagde Jonas. Jonas. Ja, close. På okay, de 12 disciple, de dannede et nyt band, efter Jesus han ligesom døde og genopstod. Dog uden Judas, men med Matthias i stedet for. Hvad kaldte de sig, altså det nye band, som ikke var disciplene, de kaldte sig... Beatles! Er et godt bud. Band. Og de var stadig 12. De var stadigvæk 12 i bandet. Det var et nyt band, de lavede. Og det er jo mere end... Det er mere end BTS, ja. Hvad hed de? De 12? BTS and then some. Ja. Du har svaret, Marve. Nu må du lade de andre komme til fadet. Har I bud? Nej. De 12 vandrende. Det er faktisk ikke noget dårligt bud, Selena, så jeg vil faktisk give dig lige et par point for den der, fordi de blev kaldt de udsendte, a.k.a. apostlene. Nå, selvfølgelig, ja. Så det var det samme, bare uden Judas med Matthias. De skulle ud på en tur, kan jeg huske. Det skulle jeg fortælle om, hvordan og hvorledes Jesus var genopstået og alle de der ting. Et sidste spørgsmål, og det er den kan der godt være 10 point for. Hvordan kan man altid huske, hvornår det er påske? Det kommer, fordi den var lige, det er julen, der var lige til påske. Ja. Der bliver alt påskeslikket bliver solgt i butikkerne, ikke? Det er også noget, man kan huske det på. Fordi vejret hvis man lige skal huske, hvilken dag præcis det er, hvordan kan man altså huske, hvornår det er påske? Det er en torsdag. Det starter, ikke? Skal jeg torsdag? Det svinger lidt en gang imellem. Nogle gange så falder påsken, den falder altid 40 dage efter et eller andet. Ja, det er rigtigt. Men jeg ved ikke, hvor meget. Ja. Der skal vi gerne med et finger til. Og er det det med sommertid? Før dag efter sommertid. Ja, det er ikke noget dumt svar, Selina. Noget efter sommer. Ja, det er det først. Nå. Før dag efter. Godt. Det rigtige svar er, at påskedag er første søndag efter første fuldmåne efter forårsjævndøgn. Sådan der. Nemt. Altså, det kan næsten alle jo. Næsten ja, så. Ja. Jeg kan sagtens se, hvorfor det kan forvirre lidt, men er også lidt skuffet. Jeg var tættest på. Sagde du, de formede band? Ja, det var en form for band, de lavede. Ja, men det var også derfor, jeg synes, at... Ja. Jeg ligger med at tælle point sammen her. Okay. Yes, det ser ikke godt ud for dig, Signe. Nej, men ved du hvad? Jeg har altså lidt problem med det bibliske. Jeg tror sgu, Selina vender den der. Jeg er heller ikke konfirmeret. Jeg ved ikke. Nej. Ja. Jeg synes, at mine svar var sjovere. Men det er også det, du... Okay, så pointene for påskekvisten er, at på en sidste plads med minus 3 point,
er det Signe. Yay! Minus 3 point. Ja. Der blev svaret forkert på en del spørgsmål. Nå. Med minus 2 point på en flot anden plads. Selina. Woohoo! Med imponerende. Jeg tror, jeg talte forkert. Ja, det må du have gjort. Jeg tror, jeg har lagt nogle af minuspoengene til. 14 point, det kan ikke passe. Jeg har fået 14 point! Men i hvert fald flere point end de andre. Majbrit! Hvordan vandt jeg den med alt det forkerte, jeg svarede? Ja, men du svarede også nogle dumme ting, som var lidt sjovt. Så derfor så fik du point, så tillykke i den store påskequiz. Jeg svarede bare dumme ting. Ha' en rigtig glædelig påske til alle, som har gættet med og lyttet med. Det var ikke ment som et diss imod hverken Jesus, religion eller noget som helst andet. Nej. Fint lige at læse lidt op på, hvorfor er det egentlig, vi fejrer påske. Så glædelig påske. Fine klip fra en fin uge. Det er ugens udvalgte podcast fra Go'Nova.